Stefan, først og fremmest velkommen til FC København, hvor du jo nu skal spille de kommende 3 år. Hvad gør, at du har valgt FC København og parken her som din nye hjemmebane? Jamen, der er selvfølgelig ikke nogen tvivl om, at FC København er for mig en stor klub, og hvis ikke den største i Skandinavien, så en af dem i hvert fald. Og jeg tror, alle fodboldspillere har ambition om at spille i de største klubber og opnå så meget som muligt, og der ser FC København som en rigtig god mulighed for mig. Det er ingen hemmelighed, at du har en fortid i Brøndby, hvor du har spillet, inden du var i udlandet. Hvilke tanker har du gjort dig omkring det her med at skifte med et par mellemstationer selvfølgelig til en af rivalerne? Jamen, jeg har ikke, da muligheden var der, der må jeg indrømme, jeg har ikke gjort mig de store tanker. Altså, det er klart, at som du selv siger, jeg har en fortid i Brøndby, og den vil altid være der. Det må man tage med. Og der kommer selvfølgelig en masse polemik med det i forhold til det. Men altså, når det så er sagt, så er jeg bare glad for at kunne være en del af det her, og forhåbentlig komme til at vinde en masse fodboldkamp. Hvad kan du gøre for ligesom også at vise, at du er FCK'er, når du går ind på banen der? Jamen altså, først og fremmest så gælder det selvfølgelig om at holde bolden ud af nettet. Det vil selvfølgelig hjælpe en hel del. Og så kan man sige, så har jeg selvfølgelig lidt erfaring for nogle ligaer rundt omkring i verden og nogle landskampe, så jeg håber da på, at jeg kan hjælpe til med at komme fremad. Du kommer også til at træde ind i et målmandsteam, hvor der er nogle dygtige målmænd i forvejen selvfølgelig, og en stor konkurrence vil der være om at blive første målmand. Hvilke kvaliteter er det, du bringer ind i det team? Ja, som du selv siger, altså det er nogle utroligt dygtige målmænd, der er i forvejen, og konkurrencen det er jo til at gøre en bedre, og det ser jeg selvfølgelig også frem til. Men som jeg også sagde før, så synes jeg, at jeg har nogle kvaliteter i, at jeg har spillet en masse europæiske kampe og har lidt erfaring derfra, og så synes jeg, at jeg har noget ro over mit spil, som godt kan være til gavn, så det bliver spændende. Hvilke ambitioner har du i forhold til det, du skal opnå som FC København-spiller? Jamen altså, det siger sig selv, at man vil være der, hvor det er sjovest, og det er på toppen. Og der mangler vel 2 ting i min karriere, det er at spille Champions League og vinde mesterskaber, og det er det, jeg ser frem til her i FC København, og det håber jeg på, at det kommer til at ske. Hvad glæder du dig mest til ved at komme i gang herinde? Jeg glæder mig selvfølgelig til at træne i parken, og med alle de fantastiske tilskuere i ryggen, og til at vinde en masse fodboldkamp. Tak for det, Stefan. Velkommen til. Jo, tak. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.